tror, det handler om at lægge kropsvægten i. Jeg tror, det er gammel pro-tip. Det tror jeg ikke. Han er bare om at have stømme i bunden. Ja, vi skal lige ud og have fat i ham Øster derude. Ja, han skal lige sættes på plads. Jeg vil også holde dig væk. Langt væk fra hende, der starter i nummer 4. Ellers så må vi bare gøre skade på vejen, så der ikke kommer nogen forbi. Det ligger jo på over. Jeg er bare lidt nervøs stadig, men det skal nok gå. Sådan. Er jeg i vejen for dig? Hey, hvor er det godt! Hvor satan! Jeg havde fandme nogle start på det start. Det er en fælde sejt. Super fedt. Jamen altså, hvor har kørt til, ikke? Ej, han var lige oppe og lige... Han var lige oppe og banke til mig lige par gange. Hvor jeg kom forbi, der var sådan en... Jeg sad bare lige pludselig kom der to. Så 400, tror jeg. Cirka. Men medvind altså, ikke? Hvad kommer du op på? Er det ikke 90, de kan høre? Nej, meget mere. Min kan i hvert fald.